Halløjse alle sammen, og velkommen til den her video. Jeg håber, I nød min ASMR-intro. Jeg kunne læse på kommentarerne i min sidste video, at I var sindssygt stor fan af ASMR, og det måtte jeg gerne gøre igen. Så det har jeg da tænkt mig at gøre, og hvis I kunne tænke jer en video, hvor at jeg kun laver ASMR, så må I gerne skrive det til mig, så skal jeg nok se, om jeg kan få lavet en video sammen her til kanalen. Men i dag, der skal vi altså male igen, og temaet i dag er Fall Guys, som er et spil, jeg også har spillet her på kanalen, eller når jeg streamer på Twitch. Og jeg har ikke sagt, hvad det er, jeg skal male fra Fall Guys af, men jeg tænker, hvis I kigger med nu, så har I nok en idé. Men ellers så må I altså bare følge med i processen. I dag, der skal vi snakke lidt mere hen over videoen, så det bliver ikke bare lidt musik og noget afslapning, fordi jeg tænkte, at I skulle have lov til at stille mig nogle spørgsmål på Instagram, og så skulle jeg svare på dem her i den her video, så derfor tænker jeg bare, at jeg læser nogle spørgsmål op, og så svarer jeg på dem her. Det første spørgsmål, det kommer fra The Long Apple på Instagram, og han spørger, hvad for noget type af papir kan du bedst lide at bruge? Når det gælder akvarelmaling, så er der faktisk kun én type papir, du kan bruge. Fordi at normalt papir vil simpelthen ikke fungere, fordi du ligesom leger med vandmaling, og det vil gå direkte igennem, og papiret vil mere eller mindre gå i stykker med det samme. Så derfor skal du bruge akvarelpapir. Og det er noget papir, der er en lille bitte smule tykkere, som jeg også skal se, når det er maler. Det er lidt mere tykt, lidt ligesom karton, og det er simpelthen beregnet til akvarel. Du kan også få noget lærred, hvor det er til akvarel, og det har jeg også liggende nogle steder til, hvis jeg for eksempel skal lave et projekt, der kræver lidt mere af min tid, og noget, jeg vil gerne vil lave 100% seriøst, så har jeg det liggende, og det er nogen, jeg har købt for Tyskland af, fordi at Tyskland har nogle rigtig gode produkter, når det gælder vandmaling eller alt muligt form for kunstprojekter. Så hvis man godt kunne tænke sig at lege med vandmaling, så skal man altså købe noget bestemt papir, og man kan altså købe nogle billige produkter, som også er super fine i Normal eller i Tierbutikken eller Søsterne Green. Det næste spørgsmål, det kommer fra Noah, og det begynder at blive nogle lidt mere personlige spørgsmål, jeg svarer på. Og han spørger, har du tænkt dig at finde en kæreste, der også er på YouTube? Og det er absolut ikke noget, jeg ved udelukke, at jeg kunne finde en kæreste i fremtiden, der er på YouTube eller er på Twitch. Men jeg ser mig nok helst i et forhold, som er lidt mere privat, som ikke så mange ved, hvis det giver mening, fordi at ud fra mine tidlige erfaringer, der synes jeg bare, at det er mest behageligt, at ikke alle folk ved, hvem man er sammen med, eller hvad man laver. Og det kan også bare hurtigt blive noget juks, hvis det er, at man ikke er sammen mere, fordi at der kommer bare rigtig meget drama, og det er virkelig uoverskueligt. Det har jeg i hvert fald erfaret førhen, så jeg vil nok helst tage en kæreste, der er lidt mere privat, men som selvfølgelig også er interesseret i YouTube, eller Twitch, eller gaming, for den sags skyld. Men jeg udelukker absolut ikke, at personen ikke må være på YouTube. Det vil jeg slet ikke. Det afhænger jo lidt af fremtiden, så det er jo svært at sige. Det næste spørgsmål, det kommer fra Luca, og han spørger, har du haft problemer med at være en pige, der har gamet, da du var mindre? Og ja, og det føler jeg også stadigvæk, at jeg har nu. Det er en mandsdomineret verden, som jeg så pænt kalder det, så der er ikke så mange piger, og de piger, der så endelig kommer ind i verden, de kan godt blive mødt med nogle stødende kommentarer eller nogle fordomme, og det kan være rigtig, rigtig svært. Dengang jeg startede ud med at spille computerspil for mange, mange år siden, der var jeg den eneste i min klasse, der spillede computerspil af pigerne, og det fulgte også med i 10. klasse, og så i gymnasiet, der havde jeg sådan en veninde, der også spillede computerspil. Ud af en hel klasse var der kun to. Og det var interessant i hvert fald, men jeg har altid klinget sindssygt godt sammen med drengene, så det har været sindssygt sjovt, og jeg har haft LAN-parties med drengene og alt muligt, hvor vi bare har hygget. Så jeg har altid været lidt en af the guys, og det har jeg absolut ikke noget imod. Men det ændrer ikke på, at jeg stadigvæk bliver mødt den dag i dag med meget stødende kommentarer og diskriminerende kommentarer omkring mig, blot fordi jeg er en kvinde, og det er altid noget, jeg håber på vil blive ændret i fremtiden. Så drenge derude, vær åben for piger, der spiller computerspil, om det er Fortnite, Fall Guys eller Among Us. Vi har det pisse sjovt med det også, og vi vil også sindssygt gerne spille med jer. Så byd os velkommen, drenge. Det vil vi altså sætte stor pris på, fordi at vi allerede synes, det er en lille bitte smule svært at bryde ind. Det næste spørgsmål, det kommer fra Lind, og han spørger, hvor ser du dig selv om 10 år? Og det her spørgsmål får jeg så meget tit, og hvis jeg skal være helt ærlig, så ved jeg det ikke. Om 10 år, der vil jeg være 33 år,
Og den dag i dag, der synes jeg stadigvæk, at jeg er sindssygt forvirret om, hvem jeg er og hvad jeg sindssygt gerne vil. Jeg elsker Twitch, jeg elsker YouTube, men det er vist kun i en drømmeverden, at det kan fungere i så lang tid. Så hvad der sker i fremtiden, det ved jeg ikke. Jeg håber 100%, at jeg kan fortsætte med at lave noget inden for tv eller noget radio eller noget af den stil, fordi jeg elsker at performe, jeg elsker at snakke rigtig meget, så det kunne være nogle ideelle job. Med hensyn til familie, om jeg har en mand, eller jeg har børn, det ved jeg slet ikke. Jeg er 23 år, og jeg er stadigvæk 100% et barn indeni. Jeg kan slet ikke forestille mig lige nu at skulle have børn og tage med andre mennesker. Jeg har en kat, og jeg har det pisse fedt med bare mig og hende. Så det ved jeg ikke lige helt. Jeg synes, det er så svært at sige. Men jeg håber da, at jeg har det skide godt om 10 år. Det ved man jo aldrig. Det kan være, at jeg har overtaget trekantsområdet eller et eller andet den stil. Det ved man jo ikke, men det må vi jo se. Det sidste spørgsmål for i dag, det kommer fra Natalia, og hun spørger, hvad er det bedste tip til at blive en streamer? Og det er et meget, meget omfattende spørgsmål, og ikke noget, jeg bare lige kan gå i dybden med her. Det kræver tid og tålmodighed og penge for at blive en god streamer, og det kræver selvfølgelig også, at man kan finde ud af at underholde, og man kan performe foran en masse mennesker. Men det ændrer ikke på, at det er skideskægt, og hvis man bare gerne vil hygge sig med det, så skal man egentlig også bare gå i gang. Men jeg har faktisk lavet en guide, så hvis man kunne tænke sig at læse det, så er der et link ned i min beskrivelse. Det er i et Google Docs dokument, hvor at jeg har skrevet en lang tekst med alle mulige tips og tricks til, hvis man gerne vil være en streamer. Men det bedste tip, jeg kan give lige nu her, det er 100%, at man skal have tålmodighed. Det tager så lang tid. Og der er jo stor konkurrence, der er rigtig mange andre, der også har den samme drøm om at blive en stor streamer eller en stor YouTuber for den sags skyld, og man skal kunne skille sig ud fra mængden og være noget unikt. Men det kræver også en del penge, hvis det ikke er mening, fordi at man selvfølgelig skal have et godt setup, man skal have en god computer, man skal have en god mikrofon og webcam og sådan nogle ting, så det bliver også dyrt i længden. Men man kan jo altid ønske sig nogle ting til jul, det er jo snart jul, eller hvis man nu har fødselsdag, men det var bare lige de bedste tips, jeg kunne give, og så er der altså link ned i beskrivelsen til den guide. Vi er snart færdige med min lille hotdogmand, som I også kan se, og det vil også betyde, at vi er ved at nå vejens ende af den her video. Han er ikke blevet 100%, som jeg gerne vil have det, men det er også første gang, at jeg maler en mand i en hotdog, så det var lidt tricky for mig. Det er ikke lige, hvad jeg normalt plejer at male, men det har været sindssygt sjovt, og jeg glæder mig til næste projekt. Hvis I selvfølgelig har nogle idéer, som I godt kunne tænke jer, at jeg skal prøve at udføre, jamen så må I godt smide det ned i kommentarfeltet. Det kan jo være, at I synes, jeg skal male noget Fortnite næste gang, eller noget Minecraft, eller noget helt tredje. Jeg er så nysgerrig at høre på, hvad det er, I har at sige, men jeg håber, at I kan lide min lille hotdogmand og den vision, jeg havde med ham. Jeg er dog stor fan af den blå baggrund. Jeg synes, det gør meget for hotdogmanden. Det blev lidt uheldigt med mit ansigt inde i midten med hensyn til det gule. Jeg har faktisk ikke mere gul maling tilbage, så jeg skulle finde lidt en mellemløsning til ansigtet, men det blev da okay. Han er ikke helt gul, som jeg gerne vil have det, men gul er også en af de farver, jeg bruger rigtig, rigtig, rigtig meget, når jeg maler, for den er sådan så god til at blande med, så jeg har næsten intet tilbage. Så det blev lidt en lappeløsning, men jeg synes stadigvæk, at han er super, super sød, og jeg håber, I i fremtiden gerne vil se nogle flere projekter, hvor jeg maler et eller andet. Det er noget, jeg nyder rigtig meget og har altid været super, super kunstnerisk. Hvis I har nogle spørgsmål til, hvad for nogle pensler jeg bruger, eller maling, eller noget af stil, skriv det ned i kommentarfeltet. Og hvis I godt kunne tænke jer flere af de her videoer, så skal I også huske at fortælle mig det, så vil jeg rigtig gerne lave dem i fremtiden. Tusind, tusind, tusind tak til alle jer, der har set med. Jeg håber, at vi ses i næste video. Hej, hej.